Hej. Goddag. Hej. Jack Bag. Hans Mathiasen. Ja, Kom ind jeg for. har nogle spørgsmål vedrørende årets fejl. Okay, kom ind for. Ønsker, at du kan besvare dem. Ja, Hans, jeg må bede dig om at svare forholdsvis kort på de spørgsmål, jeg sådan nu stiller. Synes du, Handelsskolen er en god skole? Jeg synes, det er en formidabel god skole, og det er den bedste skole i Jylland, måske i hele Danmark. Okay, ja. Er du glad for at være forstander? Jeg er rigtig glad for det, og min tid som forstander er jo snart forbi, og jeg er helt sikker på, at jeg vil komme til at savne både jer og skolen utrolig meget. Hører du ofte dumme kommentarer her på skolen? Ja, det må jeg sige. Dem hører jeg faktisk rigtig mange af. Hvad synes du om fænomenet terror? Det er sgu ikke fedt. Greenpeace, hvordan forholder du dig til dem? Ja, den ene den er sort, og den anden den er rød. Føler du, der har været nogle mindre gode ord herude? Ja. Nej. Nej, fandme nej. Ja. Nej. Det er for meget. Nej. Ja. Hvad farve er din cykel? Jeg har 2 cykler. Okay. Ved du, hvor gammel en ræv bliver? Det var da et besynderligt spørgsmål. Jeg tror, den bliver nok samme alder som min hund, nemlig 15 år. Hvor mange kender du, der enten har fødselsdag eller har haft fødselsdag inden for de sidste 2 år? Inden for de sidste 2 år. Jamen, er det en fælde, det her? Ja, og så til det sidste spørgsmål. Ved de, hvad Danmarks største mælkeproducent hedder? Tinky Winky, Dipsy, Arla eller Poe? Det må være på.